Moin. Så er vi klar igen. Nu sidder jeg med to af vores store talenter, som vi er grav stolte af i Sønderjysk. To sønderjysk teenager, som er ved at bryde igennem en ny mur og komme ind i hold. Det er jo dejligt. Vi har bare lige et lille problem, fordi selvom vi stammer fra Sønderjylland begge to, Kasper Olsen, han kommer ned fra Dyffel, og Mikkel, han kommer fra Hasle, så er det ingen af dem, der er særlig gode til sønderjysk. Så de er lige kommet over skolebænk her, og de får fem sætninger, og så skal vi se af dem, hvem det er bedst. Er I klar, drenge? Giv mig lige en knæpkar og tælle. Er det godt, han er først? Den er først, ja. Ja, Mikkel. Giv mig lige en knæpkar og tælle. Giv mig lige en kage og en tallerken. Ej, det får du point for. Giv mig lige en kage på tallerken. Ja, det er i orden. 1-0 til Hegård. Tak. Vi tager nummer 2. Er I klar til at give mig jer noget nyt latter? Yes. Moin til Aften Rå, Hasler og Tynde. Moin til Olle i Store Byen. Nej, det er mig. Lad os få Mikkel igen. Ja, skal du ikke læse den færdig? Nej. Og det siger vi for næste gang. Ja, hvad siger du, Mikkel? Må lige få den her til. Nej, så er det jo... Nej, så går den over til Kasper. Ej, okay. Den går over til Kasper. Ellers så, du får et bud, hvis det er. Okay. Den går over til Kasper. Får jeg den? Ja. Så kan du huske det i hovedet, skal det være sådan præcis? Ja, moin til Aften Rå. Okay. Nej, så kan det igen. Jeg får det igen. Det siger hej til så kan jeg Tønder. Ikke mere. Og Haderslev. Hej til alle i Store Bønder. Ja, du får et point. Jet. Yes, vi tager nummer 3. Vi skal lige se, hvad det står her. Sten til halvleg. Hvad med kig? Er I klar? Olt er lav af Dragnav Bajer blev af dose. Olt er lav af Dragnav Bajer blev af dose. Olt er lav af Dragnav Bajer blev af dose. Mikkel, var det et klip? Nej. Det var ikke et klip. Ja, dose. Kan vi få point for at gætte ord også? Kan vi få at vide, hvad dose betyder? Dose. Hvis jeg nærmere kan gætte dose, så får I point. Jeg vil skyde, eller jeg tager ikke sats på det. Nej. Det er dose. Ej, svimmel. Svimmel. Ja. Svimmel. Det er ikke det samme. Det er næsten det samme. Overhovedet ikke det samme. Ej, nej, det får du. Ej, ingen point, ingen point. Altså, det var jo egentlig... Det var jo egentlig, alt imens jeg drikker nogen øl, så blev det svimmel. Jen. Ja. Jen stadigvæk. Vi tager den næste. Jeg fik så ondt i buddeliv. At jeg var nødt til at pikke lag. Jeg fik sådan en maven, jeg var nødt til at stikke af. 2-1, Hedegaard. 2-1, Mikkel Hedegaard. Kom nu, Kasse, så er den nu. Og nu kommer den rigtig svede, drenge. Der er gav en pusselvorm i min handspæ. Der er gav en pusselvorm i min handspæ. Jeg er fuldstændig blank. Man kommer ikke gæt. Ej, så må du sats. Ja, gæt. Ja, gæt. Ja, men du taber pointen. Ja. Og han har slået nu. Nej, ja. Taf, hvis det er. Ja, hvis han ikke point, hvis det er. Det er lidt dag. Jo, du gør. Så går den af til ham. Ja. Hvad siger du, Mikkel? Det er gav en pusselvorm i mit handspæ. Der er kommet snavs i mit handskerum. Det betyder, der er kommet larver i min ribsbusk. Okay. Lav min reps. Det er svært. 1-1. Vi tager den afgørende. 2-1. Nej. 2-1 Hedegaard. Han mister jo. Nej, jeg mistede det lige spurgt om jo. Jeg mistede ikke point. Nej. 2-1. 2-1 Hedegaard. Jamen, så kan du udligne. Du kan udligne. Vi får lige den sidste. Du får et kryds over kupon. Det er et sjov at få bul op i en nør. Det er ikke sjovt at få bolden i kuglerne. Nej. Ja, i kuglerne. Ja, eller nørerne. Okay. Vi sagde 2-2. Nej, hvorfor har han mange gæver? Så får I lige til sidst, så skal vi lige have et resultat-tip til kamp i morgen. Har du ikke et afgørende spørgsmål? Nej, jeg synes, vi gætter, hvem der vinder. Den der kommer til. Det er jo først i morgen. Skal vi have et afgørende, så skal jeg finde ud af jer i horisonten lige pludselig. Jo, der har jeg en. Er tøs, at Rinke, han har et hoved som en kørbis? Du skal tage den bag. Ja. Jeg synes, Rinke, han har et hoved som et kødben. Kirby's, det er ikke kødben. Kirby's. Ved du, hvad det er? En lille tråd. Ej, lille. Den går over til mig, altså, så er det jo... Du må da bare få at vide, hvad det er. Som en... Den er tiltet. Ej, jeg synes, vi skal... Det er græskar. Det er græskar. Vi sagde 2-2, og så får I en time med i et andet tidspunkt, fordi I har da navn, I skal have læge her, drenge. Men vi skal lige have et tip til i morgen alligevel. Hvad siger du? Vi vinder 2-0 på mål af Simon Krohn og Tommy Beckmann. 2-0. Krohn og Beckmann. Jeg tror, vi kommer foran den her gang, for en gangs skyld. Så vinder vi 3-1. 3-1? Ja. Hvem scorer? Målscorer? Det er svært at sige, det kan sgu blive alle. 3-1, den er stensikker.
3-1. Jeg tror, Nordsjælland skal score. Godt. Skal vi ikke lige sige moin? Moin. Moin. Moin.